Hej! Hej! Det er tirsdag! Ja! Det er tirsdag, det vidste jeg godt. Vi lukker lige døren. Det er tirsdag. Ja, det er tirsdag. Okay, det kan vi så ikke. Nå. Det er tirsdag. Og emnet i dag er typisk... Det er tirsdag. Hold da kæft. Emnet i dag er typisk dansk. Ja. Så ja. Det jeg synes først, der er typisk dansk, det er åndssvagt. Ja. Altså, vi snakker om ord her. Og bagefter tager vi sætninger. Ja. Sådan åndssvagt, det er meget normalt faktisk. Det er typisk at sige hele tiden, synes jeg. Ja. Åndssvagt! Det siger bare Anna hele tiden. Sådan, det må jeg leve med. Åndssvagt! Det er godt, hvad vi siger, det er mange af os vikker. Åndssvagt! Åndssvagt! Okay, hvad synes du, der er typisk dansk? Det skal ikke, Næsetiv. Okay! Okay, det er nok. Fanden er typisk dansk? Lyder, det er fandme typisk dansk, mand! Det er jo normalt forhold til åndssvagt. Jamen, så mærkeligt og sådan noget. Mærkeligt? Det er sådan nogle mærkelige og ånds... Nå, det har jeg og underlige og... Alt muligt. Ja, sådan nogle dumme ord. Ja. Jeg synes faktisk også, at at typisk, altså at Hvad vil du sige? At sofa er typisk dansk. Jamen det er jo normalt. Ligesom en blyant. Ja. Jeg synes Danmark, det er typisk dansk. Ja. Danmark. Jeg synes faktisk, det er lidt for dårligt, at man skal gå i skole. Hele tiden. Det er kun lørdag og søndag, jeg er fri. Ja. Og så ferie og sådan noget, men ja. Det er pisse træt, så skal man sidde der i 100 år. Man skal eller lave sådan noget, man skal ligesom gøre ting. Og når man kommer hjem, skal man lave mere skole eller noget. Jeg er farlig fri. Nej. Når til weekend, når man har lægget sig før. Ja. Kræftende roligt. Det er kræftende meget fedt. Vi skal lige hente vores lille skolebamse her. Det er vores eget skolebamse. Den har vi altid med i skole. Ja. Og jeg sov med den. Det er Hun hedder Vilo. Nej, jeg hedder Gurli Ko, mand. Det er rigtigt. Gurli Ko, det er det Gurli Ko. Se, og den er patter, og den er BH på. Hold nu kæft, mand. Det er personligt sådan noget. Nå, det er personligt. Det er vores maskot. Ja. Det er Gurli Ko. Ja, Gurli Ko. Og hun har sådan en mega sejt hår. Ja, det er fordi, jeg har kommet til at male det. Det er ikke til nogen. What? Hun er ikke engang underdel på. Nej, det er perverst. Og så ser jeg et her på hende. Du er så sød. Ja, og hun er rigtig dejlig. Jeg sov med en konstant, fordi at det er min bams, og jeg har fået den. Jeg sov med den, når jeg sover. Altså, så sover jeg også med den. En gang imellem. Jeg går nemlig, jeg kravler nemlig op i sengen, så smider jeg jo hende ud. Hun har bare ikke lagt mærke til, for jeg bytter om igen, inden hun vågner. Okay, og hun har faktisk to... Nå, det var et horn. Jeg troede, det var et øre. Jeg har altid troet, det var et øre. Det er sådan to øre. Nå, hvor er det var? Den kan ikke stå. Kommer han? Nej. Ja, det er der. Okay, typisk dansk. Det er... Måske skulle vi overveje, hvad vi ville sige, inden vi begyndte at lave video. Typisk dansk tv. Ja. Det er også normalt. Altså lige med, altså, der er faktisk mange... Hver onsdag er der aldrig noget tv. Nej, der er aldrig noget tv den onsdag. Nej, det er bare for dårligt. Jeg har en BH på. Ah! Ja, det er egentlig også typisk dansk BH. Jeg har en grøn BH på. Min, det er en leopard. Min, det er sådan en nukser. Jeg synes faktisk også tit, at folk siger, at nu skal vi ind i H&M, og nu skal vi ind i H&M igen. Ja. Og jeg har faktisk en trøje på for H&M, altså indenunder, ikke? Har du det? Ja, ja. Jeg har også en trøje på for H&M, og nogle bukser på H&M. Okay, de her bukser her, de er så for garb. Ja, garbage. Ja, garbage. Den her. Med skade på.
Og bukserne, det er kilder fra garbage. Jeg har også nogle kilder bukser. Ja, de er faktisk ens. Hvor er de hen? Ude til vask. Okay. Der gik de jo sgu da ikke ud med dem, de har lige lagt her. Jamen, jeg gik ud med dem. Lige mig. Jeg har nogen, der er man til. Hils, de er bare mere slidt. Fordi jeg fik mine i lørdags. Jeg fik mine for et halvt år siden. Ej, det gør jeg selv ikke. Nogle måneder siden. Min lige så bare købte i en butik, der hedder Sparks. Jeg kører altså lige på min finger, kan du ikke lige følge mig? Prøv lige, kom her, du skal lige med herop og vise noget. Nå. Prøv, nej, det var fucking syge negl! Det er jo sygt, og lige se den! Det er sygt! Jeg ved ikke, om du kan se den, men altså. Okay, hop! Og prøv at se, dem har jeg fået af hende, er de ikke bare søde? Jeg ser altså ikke dig, grøn Og så er der sådan nogle små skuffer. Skuffer, typisk dansk. Og så er sådan en blomst på den ene. Ja, typisk dansk skuffer. Jeg sidder ikke særlig godt. Make-up, det er typisk dansk, synes jeg. Make-up? Det er typisk Anna. Er du klar? Ja. Klar? Nej, og der er vippet rigtigt. Jeg kommer ikke så langt. Nej, kom ud. Eller ud af. Sådan. Rejs dig. Og jeg har fået krampe i mine tager. Nå, du kæft på at krampe hele tiden. Ej, seriøst. Det gør jeg også nogle gange, når jeg bader. Så. Jeg skal ikke bade mere. Nej, men nogle gange, når jeg er ude og svømme og sådan noget, så får jeg krampe. Så kan du sgu da ikke bade mere. Hold op. Mig og Anna er bedste veninde. Nej, woo! Og min anden bedste veninde, det er en dreng. Han hedder Kenneth. Min bedste ven, han hedder Daniel. Min bedste ven hedder også Daniel, men det er ikke den samme. Og min anden bedste ven hedder... Morten. Nej. Han hedder Mads. Hvem Mads? Han er Mads og Klassen. Han er lige blevet din gode ven. Det er åbenbart. Jeg havde det da meget sjovt, når jeg lå på ham. Det er lækkert. Og min kæreste, hold nu op, kom med ned. Hvad skal du gøre, hedder Daniel? Min kæreste har ingenting, vi har ikke nogen! Hun er lige slået op. Ja, fordi at det røg jeg. Okay, og vores maskot hedder Gurliko. Gurliko. Okay. Gurliko. Gurliko. Gurliko! Det var også hemmelige ting. Det var også samme hemmelige ting. Ja, det er godt. Det er godt. Okay, jeg tror bare, det var nok for i dag. Og emnet i morgen, det vil være reklamer. Det vil være tissermander. Reklamer. Undskyld. Ikke tissermander. Reklamer. Okay. Hej, hej. Vi ses i morgen til onsdag. Hej, hej.